Så nåede vi lige et hak højere op end i går. Og lige kan se ned over Giangio, eller Geiranger, eller hvad det nu her. Og derovre på den anden side langt ud, der kan du se ørnesvingen, eller ørnestien gå op. Så der er rigtig blæk all over. Man vil næsten sige, at vejen heroppe, den var værre end Troldstien, eller... Ja, en 11-0-sving derovre. Ja. Ja, den her var værre. Ja, det var den. Men det er flot udsigt her. Det må man sige. Skal vi se, Jette er ved at tage et billede af bange for at falde. Ja, Jette er under ski bange. Det kan jeg love jer. Jeg er ikke stolt af situationen. Nej, men det er også langt ned. Jeg vil også sige, at det er længere ned, end jeg normalt står, når jeg står på stien. Men skønt område. Det er det. Og også et tilløbsstykke, jo ikke? Jo. Der holder mange biler her. Vi har sådan lige sådan en og set der med Snøvs. Desværre vi kører, eller Slårød Cosmo. Desværre vi kørt lidt for langt frem. Kan I se det år, så det bliver nørkleri at komme ud. Men vi venter lidt. Så har vi forladt Geirangerfjorden. Ja. Og derfra, så går det op. Går det også lidt op, ja. Jeg er ikke så god til det, så jeg sidder og er lidt nervøs. Holder fast i døren. Jeg får ikke taget så mange billeder, for jeg kører jo. Jamen, vejene er jo så smalle også jo. Jeg vil sige, bare Jette, hun skal tage et billede ud af vinduet, så er hun ved at lave en lille tist. Det er frygteligt. Men vi er helt oppe, hvor sneen ligger. Og skyerne. Ja, jeg kan vise herovre. Hvad er der herfra? 200 meter hen til sneen derhen? Ja. Så Og det går stadigvæk op der. det gør det. Ja, det går opad her. Kan man fornemme, at vi skal op til det rækværk deroppe på toppen der. Ja, så kører vi herop. Så kommer vi til den her sø. Og der er bare sne over på klippen. Vi er så højt op, vi kan komme. 1030 meter over havets overflade. Ja, 1030 meter over havets overflade, siger Johnny. Men det er meget grønt vand, egentlig. Klart. Det er virkelig flot. Jeg sidder jo bare lige og tænker på, at vi skal jo ned igen, Johnny. Ja, det skal. Ja, men det må vi jo tage, som det kommer. Men nu vil jeg i hvert fald lige nyde det her. Jeg tager lige den her på telefonen. Vi er lige holdt her, så ligger kørende her på en skråning. Så hvis vi lige vender rundt her med bjergene og sådan lidt, så holder vi lige der. Så de er rimelig tæt på os. Ja, vi bliver ved med at holde ind. Ja, vi når ikke ret langt. Nej. Men det er jo bare fordi, det er så flot det hele. Hvor vi kommer rundt og forbi, og wow, og og nej. Og... Ja, vi skal stoppe hele tiden. Ja. Det er så fantastisk. Det er det altså. Så ja, vi har ingen ord. Nej, men prøv lige at kigge ud her. Det er da helt bjerge derovre med sne på toppen. Og Det er så flot. det er helt fantastisk. Så prøver jeg lige at gå på jagt efter nogle bolsjer. Vi har simpelthen ikke kunne finde nogen bolsjer. Det er mærkeligt, det altså. Chokolade. Ja. Det er jo ikke det, vi går efter. Blå blade, så skal det være heromme. Nej. Det har de heller ikke her. Ja, så når vi skal have rugbrød her i Norge, så kommer vi det ned i her. Det har Johnny lige gjort. Ja. Og så kommer det ud her, og så bliver det lagt herop, og en pose på. Og så skal vi have den anden pose udenpå også.
så man kan se, hvad det er, man har købt. Det er sådan, det pågår. Hvad siger du til det, John? Jamen, det er da smart i al sin enkelhed. Hvad vil du sige? Det er smart i al sin enkelhed. Okay, så. Ja, så kom vi fra handlen. Det er nok meget, de har i de butikker. Det er lidt trist. Hvad siger du, Johnny? Jo, det er lidt trist. Vi kan finde noget af det, vi gerne vil have. Bolsje og... Hov, er det torden nu? Ja, nu torden. Nå, vi har lige set en anden butik, vi skal over og kigge på med noget souvenir. Ja, så må vi jo den i stedet for. Ja, hvad dag har vi i dag, gamle? Vi kan snart ikke finde ud af det. Nej, det er den 26. i dag, Og det er onsdag. og det er onsdag. Ja. Ja, og vi er holdt inde nu, og vi bliver her. Vi bliver her for natten. Vi er kørt ned fra den der flod. Vi kan ikke udtale det rigtigt. Jeg kan ikke. Geanger. Eller hvad? Geiranger. Geiranger eller sådan et eller andet. Ja. Vi kan stadig ikke udtale det. Det er det i hvert fald dernede, hvor ørnesvingen og alle de der nåleøjesving. Ja. Og da vi stod op til morgen, der startede jeg lige med at redigere noget film. Ja. Fordi der var vejret ikke så godt. Og lige pludselig kunne vi se, så er det nu. Klar det op. Og så kørte vi op igennem den her ørnestien, eller troldestien, eller hvad de kalder den. Ja. Den kørte vi op på toppen af, og et mareridt på et tidspunkt, hvor der holdt biler op i ørnesvingen deroppe. Jeg blev sat af, Jeg satte dig af, ja. og jeg kommer ud og får noget film af det. Det er det. Men jeg kan se, at så begynder togene at komme. Ja. Og så havde vi aftalt, at jeg skulle gå ned til dig. Du vil holde længere nede. Ja, vi finder et sted længere nede, Ja, og der går jeg ned, og du sætter dronen op. Ja. Og vi går tilbage, og det er det helt toget, faktisk. Ja. Men så går der 5 minutter, så klarer det op igen. Ja, så kunne vi se noget. Ja. Men så kørte vi så derfra, så kørte vi ned igen til Geiranger. Og så kørte vi igennem byen, og så kørte vi så opad. Det var den tur, vi gik. Ja, på modsat side. Ja, Ja. hvor vi gik på vejene der deroppe af. Og der vil jeg så sige, at de sving, de var værre. Det siger jeg også. Ja, og så gik det bare opad. Op, Og op, det var virkelig, og atter op. det var ohne ende gik det bare op. Ja, og det er jo nogle smalle veje, så når vi møder en modkørende, så er det jo sådan noget med, at det er jo helt ude ved kanten, og ja, der er jeg ikke stærk. Jeg er. Da vi så nåede op der holdt vi lige en pause ved en restaurant, og der stod der, at vi var 1030 meter over daglig vand. Ja. Og det var faktisk der, hvor vi kunne svinge af, hvis vi ville have været op og se Skywalk, Ja, der lå 500 meter længere op. længere op. Ja. Det synes vi ikke, vi havde behov for. Vi havde fået højde nok. Ja. Men noget af det, jeg synes, der var meget sjovt, det er på den der restaurant der, de havde så et skur stående 50 meter fra restauranten. Og inde i skuret, der stod der en stor dieselmotor og kørte. Ja, sådan noget opdager du jo. Det var simpelthen en generator til strøm. Vi var så langt op, at de havde Ja, ikke fået trukket strøm derop. nej. Så sjovt. Men så kørte vi til det der Lovatnet. Ja, Sådan et... den flotteste ja, grøn sø. ja, det var virkelig flot. Ja, Det var den. jeg var ude at shoppe. Jeg ved Ja. faktisk have været i vandet. Og vejene, de var også simpelthen sådan, at man skulle holde ind. Der kunne kun køre én bil. Det var ligesom Ja, på gang derude. Lofoten. Ja. Ej, det var værre, synes jeg. Det Ja, det var meget smalt. Vi kørte ud, og så fandt vi et sted, hvor folk gik i vandet og badet og sådan noget der. Så fint, der sætter vi lige dronen op igen. Mm. Men den kom skudt tilbage. Den kom aldrig hjem. Så de optagelser af Ørnestien og dernede fra, det er må vi trist. skyde en lige pil efter, fordi de ligger på bunden af Lopnat ved nettet. Floden. Ja.
Det er meget trist. Vi var meget vi gik en dag et godt stykke tilbage, for jeg havde sagt til Johnny, jamen ser vi den, så skal jeg nok svømme ud efter den. Ja. Jeg havde jo shoppet. Jeg var klar til det. Vi opdagede den ikke. Den døde. Den gik til bunds. Ej. Med optagelserne. Vi er bare nede. Ja, jeg er der. Mere end du er. Du er ikke. Du er meget hurtigt ovenpå. Ja. Ja, men jeg synes da, det er ærgerligt. Det var da også alle vores optagelser. Det var da værd, hvis det var dig, der var gået ned. Det er sgu sådan at slippe af med. Nej, jamen, jeg synes, det er øv. Men det er jo. Vi er nået dertil, at næste strækning ligger også et stykke herfra, så det bliver bare køretur i morgen. Ja. Vi vil bare sige tak for den video her, og så ses vi i den næste. Jamen, håber vi, at I stadig vil følge os. Dog uden droneoptagelse. Ja. Kan I have det godt derude? Hej hej. Hej hej.